Rullevinduet, nøjagtigt det samme som dørene. De her beslag, man klikker på. De samme skruer. 4 mm umbraco. Bum. Så efter hvordan det passer, om man vil helt op mod loftet, eller man kun kan komme ind og få fat i karmen, eller hvordan det passer. Det er jo meget forskelligt fra vindue til vindue. Her sætter jeg den til oversiden af vinduet. Så jeg kan. Og vi har jo vores standardmål, som springer med 2,5 cm. Ja. Så altid prøv at finde det standardmål, som passer. Og som kan, fordi de er altså 100% bedre, når de er standard. Vi kan godt skære dem ned i forskellige bredder, men de kører meget bedre, hvis det er standard. Ja. Kommer direkte fra fabrikken, ikke? Det tager immer væk en kvarters tid at skære en ned, ikke? Man kan nemlig ikke bare skære ned. Nej, du skal tage den helt fra hinanden. Ja. Fordi den her skal du skære ned for sig selv. Den skal du skære ned for sig selv. Rullen indeni skal du skære ned for sig selv. Ja. Og du skal skille det ad. Jeg vil sige til jer, prøv at finde det standardmål, som passer. Selvom hvis du nu skulle stikke et 5 mm ud over, det betyder ingenting. Meget bedre at have standardmål. Når vi så måler længden på dem her, hvis det er på sådan en vindue her, så skal man i hvert fald sørge for, at man kommer 3 cm ned forbi. For det er det, håndtaget fylder her. Så får det pænt, og så lige skære den nedenunder. Her tror jeg, de har gået 3,5 ned, så det er jo fint. Igen nøjagtigt det samme som dørene. Få dem her ind. Lige sørge for, at der er en 5 mm plads. Bor for, så der er hullerne. Og så igen tape. Og de kan jo også godt sættes indvendigt karm, dem her. Igen er det svært at finde et standardmål, der passer indvendigt karm. Men det kan lade sig gøre. Ellers kan de jo tilpasses i bredden. Og hvis man har indvendigt karm, så skal det være utrolig nøjagtigt målet, der skal skæres. Og også når man skærer dem her i længden, skal de også være meget nøjagtige. Fordi man skal, hvis det er indvendigt karm, man skal køre helt ned imod. Fordi det er jo, så er det børsterne, der går ned og lukker. Men det bliver aldrig lige så godt, som hvis det er udvendigt karm. Så det er at foretrække. Sådan. Det man så gør, man først skal, det er, at man lige prøver at lave den lige ned, ikke? Sådan. Lige man bare lige fast til at begynde med. Modsat side. Trækker ned. Og så lige sørge for, at der er 1 millimeter luft, cirka. Så passer det gerne. Lige klemme den fast. Se om det klikker ned. Det gør det. Sådan. Så kan man skrue dem fast. Ja. Du kan ikke få den på den skyvedøra med samme farge eller bretting. Sådan. Det er samme farve. Det er bare det er samme. Og der er tit, hvis man føler, der er modstand her til at begynde med, så tag lige et, og lige sørg for, at klipsen den vender udad. At den ikke sidder inde i kassen, eller i skinnen. At den lige sidder ude. Det er der, den står i startposition, og så kører det ellers bare. Utrolig vigtigt, at man lige forklarer kunden. Tryk i begge sider samtidig. Skå op, tryk ned, og så lad den køre. Tit kunderne, de gør bare sådan her, og det er også fint, hvis man sørger for,
at man kan høre klik i begge sider. Men hvis de begynder at køre skæv, så kører de skæv heroppe, og så har vi et stort problem. Og igen kan man løsne og spænde heroppe.